Hej. Hej med jer. Hej. Jeg stod lige og tænkte på, hvor super nederen I to er som komikere. I er ikke sjove nok til at spille revy. I kan ikke spille skuespil, kun sådan nogle overdrevne sketchfigurer. Sagt med andre ord, I er en flok tabere i den danske underholdningsbranche. Det kun holdt i live af det købeløsende teenage-publikum, der suger alt blodet ud af jer indtil den dag, hvor de er blevet formodne til at høre om pik og patter med sovs på. Det var bare lige det, jeg stod og tænkte på. Hej med jer. Hej. Okay, sukkerdåser. Nu skal vi have strammet fjappen godt og grundigt op på jer alle sammen. Ja, det er nemlig rigtigt, Miss Piggy. Vi skal arbejde med jeres råstyrke, men vi skal sandelig også have boostet det mentale overskud op, ikke også? Lad lige være. Ja, så derfor så tager vi jer ud en af gangen. Ud? Det ved jeg ikke, om I gør. Det er fedt svært at koncentrere sig, hvis der er sådan noget, der står. Men jeg kan ikke rigtig mærke noget. Jeg alligevel kan mærke noget, der hiver, tror jeg. Også fedt, den er helt hernede. Ja. Han består og nuller helt hernede. Okay, vi er klar. Goddag, unge dame. Jeg må sige, du ser godt ud. Det skulle være svin, hvis man ikke lige kunne finde på at kratte dig i fjasen, og så lige smide den fedtede hænder lige op i skænkelommen, mand. Og så bare... Fy for satan, hvor er du ulækker. Ej, jamen, jeg er også handicapet. Rigtig hjertelig velkommen til alle hvide lyttere derude, og velkommen til Radio Ren. Ikke nu. Radioprogrammet, der renser ud i æteren og siger, fuck alle de fejlfarvet. Og senere i dag, Rudolf, der skal vi have en lille guide til, hvordan man gennemtæsker en smås. Vi har valgt at kalde den, er det en jøde? Er den blød? Men først, så skal vi jo til konkurrencen for de allermindste ariske dejlige børn. Og det er en konkurrence, som du tager dig af, Rudolf. Tusind tak, Adolf. Det er rigtig pænt af dig der. Det er rigtig dejligt. God morgen til dig. Vi har fået et brev fra lille Lise på 9 år. Blot 9 år. Ja. Det var ikke gammelt. Hun skriver, en nære. Til for satan! Men det er en god start. Det er en god start. En nære står ved et busstopsted ved siden af en hundelort. En mand går forbi. Han peger på hundelorten og siger til næren, din søn er sgu smeltet. Den er ikke blot sjov, den er da sand! Og vi sender naturligvis en pladeshow. Bladhvid chokolade! Tak for jagten. Du fortæller. Du fortæller. Okay.